Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til første episode af min nye vagtserie inde på Minecraft selvfølgelig. Og velkommen til. Det er det første episode. Jeg ved, der har været virkelig meget efterspørgsel om det. Jeg ved, der er virkelig mange af jer, der har glædet jer til det. Og det har jeg også. Jeg glæder mig til at optage noget som vagt inde på Minecraft. Og hvis I også er lige så hype på den her nye serie, ligesom jeg er, så går det allerede nu ned og smid et like, smid en kommentar, hvor I skriver, woohoo, endelig, eller det er nice, du starter som vagt, eller jeg har hele tiden været vagt egentlig, men det er nice, du starter en vagtserie, eller noget. Lad os lave noget hype. Lad os skrive hashtag Judix for vagt, eller noget, eller andet, jeg ved det ikke, bare et eller andet hype, det kunne være hyggeligt. Jeg aner ikke helt, hvor jeg vil hen med det her. Men i hvert fald, velkommen til første episode af min vagtserie. Og jeg er lige hurtigt hoppet herop. Der er to vagter dernede. Slam. Okay. Men jeg vil gerne starte ud med... Okay, nu kommer alle mennesker hernede. Jeg gider faktisk ikke rigtig have, at folk de hopper rundt i mit ansigt. Så jeg tænker... Måske hvis vi lige hurtigt løber op til min celle. Fordi der kan folk ikke komme... Vi kan også bare lige hurtigt løbe ind til triernes celle. Fordi der kan folk nemlig ikke komme ind til os, tænker jeg. Så vi skal nemlig lige hurtigt have kigget på, hvad det er, vi har i vores inventory, inden vi lige går i gang med det her. Og wow. Okay. De har godt nok fået indrettet det rigtig fint. Men i hvert fald, så har vi det her gear her. Vi har diamond chestplate, diamond leggings og diamond boots. Og så har vi en guldhjelm. Så jeg synes lige hurtigt, vi skal kigge på de her enchants, der er her på. Guldhjelmen, der er protection 4. Det er der egentlig også på alt det andet. Der er protection 4 på det hele. Og der var nogen, der sagde til mig i min sidste afsnit Prison. Jeg tror, det var episode 28 eller 29. Der var nogen, der havde skrevet i hvert fald i kommentarerne, at den her diamond chestplate, som jeg havde fået af en, det ikke var en vagt. Sådan noget vagtgear. Og jo, det er det, fordi en diamond chestplate med protection 4, det er en vagt chestplate. Sådan er det. Man kan selvfølgelig også få en diamond chestplate og så få en bog med protection 4 op ad den der fiskesø, eller ikke fiskesø, fiskedam, nede hvor man kan fiske, og så putte den på sin chestplate, og så har man på en måde en vagt, eller noget vagtgear. Men ja, det her det er i hvert fald vagtgear. Så ja, det har vi. Protection 4. Så har jeg nogle potions her, og jeg tænker, at vi skal prøve at lave, hvor vi slagter en masse mennesker, som bliver hen til os her senere. Men i hvert fald potions, vi har tre strength potions, hvor de virker i 8 minutter, og så har vi tre speed potions, eller swiftness. Det er speed, er det ikke? Det tror jeg er speed. Jo, 20, plus 20% speed, okay. Og det har man i 8 minutter, så tre af dem, og så en masse mælk. Til, det ved jeg ikke lige til. Hvis man tager nogle af dem her, man så fortryder det, jeg ved det ikke. Vi har en masse mad, både æbler og steak. Vi har en arrow til den her bue her, som har power V og infinity. Så vi behøver ikke at have hele inventoryet fyldt med pile. Så har vi en blaze rod. Den er nice. Den er herre nice. Det er bare nok bag 3. Det er, hvis folk lige kommer lidt for tæt på. Vi kan lige prøve den her ud. Er I klar? Hotcha. Nej, nu skal vi lige holde. Haha. Kan vi ikke med vagt? Nej, man kan ikke slå hinanden. Se, så flyver de bare helvede til. Det er meget sjovt. Nu lagger den en lille smule. Sådan der. Men ja, øj. Se, så kan man bare skubbe til folk sådan der. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Men i hvert fald, så har jeg også et sharpness 4 svær. Et diamond svær. Så ja, det her, det er super nice. Og det her er min hund. Det er ikke min hund, det må være en af vagterne. Lad os lige hurtigt tage pet. Er det kat? Nej, det er en ocelot. Okay, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Pet. Det er sjovt, jeg glemmer det her hver gang jeg skal til. Og pet. Ikke name. Nej, ved I hvad, vi dropper det. Jeg kan ikke huske det. Altså jeg fik det forklaret i en kommentar i min sidste video. Hvem var der slog det? Det var Magnus. Tja. Så er der kamp. Så, Magnus, okay, nu kan vi lige teste det her nye jail. Jeg har faktisk glemt det. Så vi skal lige holde det ned og kigge på det. Men der er i hvert fald et jailsystem. Nu fik vi lige nakket ham. Det står ned i chatten, hvem det er, der slår os. Wow, der er godt nok mange, der er blevet jailet. Men herinde, det er det vagtrummet. Det står ned i chatten, som I kan se her. Der står Magnus Must 0409 slog dig. Og så står det der 3 gange, det er fordi han slog mig 3 gange. Men så kan jeg altså dræbe ham, og så kan jeg tage hans ting. Jeg fik så hans økse. Og så kan jeg så vælge at jaile ham. Og hvordan man jailer? Det står her. Det er slash iso. Skal vi lige prøve med ham. Slash iso Magnus
Must 0409. Og så er det hvordan? Så er det slagvagt i B. Okay, sådan der. Så står der hernede. Lad os lige prøve at gøre chatten lidt større. Her, der står der: Junix Gaming har isoleret Magnus Most 0409 i 7 minutter med grunden slag på vagt. Boom. Første jail confirmed. Tak for det. Okay, vi gør lige den her mindre igen. Men ja, det her det er simpelthen min nye vagtserie. Og vi skal nok få en hel masse sjov, hvor vi jailer en masse mennesker, blandt andet ham der. Okay. Så vi siger ISO. Men vi kan bare gøre sådan der. Og så kan vi sige det var så Donkey Bamsen. Og så slagvagt. Sådan. Det er jo super. Jeg tænker at vi kan sige ISO slagvagt. Sådan her. Og så kan vi kopiere det. For så kan vi bare lige hurtigt smide sådan der. Så kan vi nemlig kopiere det. Og så hver gang vi lige skal tjene nogen, så smider vi det ind. Ctrl V. Og så skriver vi bare navnet ind her. Bang, bang, bang. Og så, ja. Det var egentlig det. Det gør det lidt nemmere. Så skal vi prøve at kopiere. Ikke kopiere. Skal vi prøve at nakke nogen? Hvad så? Du slog mig. Dense Jesvin. Hvad ved du, hva? Hvad ved du? Hvad ved du, hva? Sådan. Se, så kan vi nemlig. Nej. Så kan vi kopiere det ind. Nu er der en, der slår mig igen. Oh god. Der er mange, der slår mig. Det var Densen slagvagt. Okay, ved du hvad? Så, nu tror jeg lige, du holder. Øj, du havde to bandspande. Det var fandme dumt. Wow, der er mange her. Okay, er det bare skal vi lige hurtigt isolere en masse. Hvorfor bliver vi med at gøre sådan der? ISO Markus. Var den forkert? Nej, det var det ikke, var det? Det tror jeg ikke. Okay. Vi løber herind, fordi så kan vi lige jæle en masse mennesker. Vi skal ikke gøre sådan der. Jeg skal lige hurtigt ind i det her. Jeg ved faktisk ikke, om jeg laver fejl. Tim. Der er en, der hedder Tim, der lige skal jæles her. Er det ham? Det er ham. Bum. Isoleret. Nå, var der en, der. Okay, prøv at se her. Prøv at se her. Nu kan I lige se her. Der var en, der åbenbart lavede no PvP abuse. Det giver 15 minutter. Det ved jeg ikke lige, hvad er. Det skal jeg nok lige hurtigt have fundet ud af. Men ja. Det her, det er super hyggeligt, synes jeg. Og skal vi lige prøve at lave en slåskamp? Okay, vi prøver lige at lave en slåskamp. Slåskamp i B. Kom over foran spawn. Alle bliver nakket. Muhahaha. Let's go. Så er der bare kamp. Så. Ha. Ellers så må de løbe væk. Tør de? Hvad tør de? Så kom. Okay, der er altså også rimelig mange vagter på. Jeg ved ikke lige, hvad folk de laver. Okay. Jeg ved ikke lige, hvor mange er der på. Det kan man ikke se, kan man? Hvis man nu skriver slash list. Wow. Okay, der er 159 på. Så nu håber vi da, at folk de kommer herover. Jeg ved ikke, jeg synes, der var rigtig, rigtig mange i C i forhold til, hvor mange der er i B. Men da jeg stod over i spawn i starten af videoen, så var der da utrolig mange. Så ja. Hvad kan I, hva'? Er der nogen, der vil slås? Nej, der er altså også rimelig mange vagter. Det er nok derfor, at folk de ikke lige tør. Ham der, han tør godt. Er det man kalder no PvP abuse, det der? Det ved jeg ikke, hvad er. Ja, de bruger begge to no PvP abuse. Der må være nogen af de der vagter, der lige kan finde ud af at jæle dem for det. Jeg ved ikke lige, hvad man skal skrive for at jæle dem for det. Er det bare no PvP? Skal vi prøve? Jail. Nej, ikke jail. ISO. Renni. Ja, og så no PvP. Haha, så kan han lære det. Så kan han lade være med at abuse. Det er en smart ting. Så du må lige flyve lidt væk. Væk med jer alle sammen. Ding. Jeg elsker bare, hvordan de flyver væk. Det er virkelig hyggeligt, det her. Så kan de bare smutte, kan de. Hatsja. Oj, der er en, der lige skal have tæv der. Bang. Simpelthen. Skal vi have jailet nogle af alle dem her? Putte Mathilde. Putte Mathilde, det er et meget hyggeligt navn. Sådan, rigtig hyggeligt. Nå, men det er simpelthen livet som vagt. Så kan vi gå ind her og se. Når folk de bliver jailet, så står de alle sammen herinde og skammer sig. Og der er bænke, og det er lavet af sten, sådan så at det gør ondt, når de sidder ned. Og så sidder de egentlig bare her og filosoferer over livet og tænker: hvad har jeg gjort?
Hvorfor har jeg været så dum at slå på en vagt? Det var da godt nok dumt. Men ja, så kan de sidde her og skamme sig. Så det er jo rigtig hyggeligt. Der er en, der løber rundt med Iron Armor. Og til jer, som tænker sådan, åh nej, Iron Armor, det er ulovligt. Nej, eller jo, det er det. Men det er kun ulovligt, hvis man er ude i marken, altså ude i feltet, herude. Altså uden for spawn. Hvis man er herude med Iron Armor, eller Diamond Armor, eller sådan noget, så kan jeg få lov til at jæle jer. Men lige snart I bare står inde i spawn, så kan jeg ikke gøre så meget egentlig. Så ja. Det er da meget hyggeligt alt det her. Og jeg håber at I glæder jer til nogle flere af de her slags episoder. Jeg glæder mig i hvert fald til at optage en masse. Og selvfølgelig så bliver det ikke bare sådan noget, hvor jeg løber rundt, jailer en masse folk og slår på en masse folk og sådan noget. Nej, nej, det bliver sgu meget mere spændende end det. Jeg kommer til også at lave en lille smule sketch over det her. Altså sketchvideoer. Det vil sige at jeg for eksempel kan have møder, som jeg skal til, hvor jeg tager ned på et kontor og snakker med en masse af de andre vagter. Og så skal vi sådan måske finde nogle af de store narkomaner, der er herude i fængslet. Og så skal vi prøve at fange dem og se hvad de skjuler og så videre. Så der bliver en masse sjove undersøgelser og masse sjove en masse sjove ting vi kommer til at opleve. Eventyr og jeg ved ikke hvad her rundt omkring i fængslet, og en masse mysterier, som vi skal have opklaret. Så det håber jeg virkelig, at I glæder jer til. Men jeg tror, at den her video, den er ved at være slut. Kan man hoppe herover? Nej, jeg tror lige, at flyver derop. Det må jeg gerne lige flyve lige herop. Boom. Sådan der. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I har set med på den her video. Jeg håber, at I har nydt den. Husk at gå ned og smide et kæmpe like på den, hvis I gerne vil se flere af de her vagtvideoer. Og selvfølgelig, det kommer ikke kun til at være sådan, hvor vi løber rundt og slagter folk, som jeg lige sagde. Det kommer også til at være en masse sketchy videoer, hvor vi skal ud og opklare mysterier og ud på eventyr. Og jeg ved ikke hvad. En masse hemmeligheder, og jeg ved sådan alt muligt, der skal opklares. Så jeg håber, at I kommer til at nyde den her nye serie. Og så giv videoen en like, hvis I også er hyped på første episode. Det er jeg i hvert fald. Så tusind tak, fordi at I har set med på min video. Og så håber jeg bare, at vi ses i en anden video. Hej hej!